Her is YouTube. I dag der bliver det en vlog, hvor jeg unboxer min nye cykel. Jeg tager lige et view. Ja, det er en, som der står her, Greenfield cykel. Den, hvad var nu, jeg fik den til? 800 kroner, tror jeg nok var. Det var ret billigt. Og den er helt ny. Men det er så. Det er mig, som der nok er heldig, hvor jeg har ventet på en cykel i lang tid. Jeg har ventet på, at den kom. Og det her er den. Ja, og undskyld for baggrundsstøj. Elias, han takker af. We size all sammen.